Knap 600.000 smuglercigaretter beslaglagt af politiet i Aarhus. De ulovlige smøger lå gemt på ladet af en lastbil. Så alle haver i området her og herovre ved vejen, de blev simpelthen næsten finkæmmet. Dagen derpå i Skødstrup, hele byen deltog i nattens eftersøgning af en bare 3-årig pige. En hel by deltog i nat i eftersøgningen af en bare 3-årig pige, der var forsvundet fra sit hjem i Skødstrup. Pigen blev fundet i god behold efter et par timer, men inden da blev hver en krog endevendt. Legepladsen ligger lige herovre. Legepladsen er blot et af de steder, hvor beboere i Skødstrup i nat ledte efter den 3-årige pige. Der var folk alle steder, hvor man gik hen. Så gik der folk og lyste, både i flok, men også enkeltvis. Det var, jeg tror, at hver lille sten blev finkæmmet der. Clemen Grønvar her bor i Bangsboparken. Det kvarter, den lille pige forsvandt fra. Pigen var fredag aften blevet lagt i seng, men forlod altså sit hjem, uden at faren opdagede det. Faren slog senere på aftenen alarm. Og Clemen Grønvar var med i eftersøgningen i nat sammen med sin hund Naja. Så hun er god til at gå spor og afsøge områder. Sådan. Så det kunne være, at hun kunne finde et eller andet. Søge. Nej, søge. Aarhus politi mødte op med både hunde og flyvevåbnets helikopter for at finkæmme området. Eftersøgningen stod på i 4 timer, og aktiviteten i området fik flere beboere i Skødstrup ud af sengene. Så gik vi ind og fandt lommelygt frem og jakken på, og så gik vi ud og ledte efter hende. Det var rart at se alle folk, hvordan de samles om det i går. Der var virkelig mange mennesker ude med lommelygter og hunde og det hele, så det var fantastisk. Jo. Men stemningen var noget trykket. Folk var sådan lidt bange for, hvad der nu var sket. Alle gik med sådan en lille frygt om at finde hende, og der var sket hende et eller andet, tror jeg. Eftersøgningen blev afsluttet 2:30 i nat, da den lille pige blev fundet i god behold hos sin farmor. De nærmere omstændigheder omkring pigens færden ønsker politiet ikke at oplyse. Og reaktionen på beskeden om, at den lille pige blev fundet i god behold, er ikke til at tage fejl af. Det var da godt, der ikke skete noget. Altså, det var det allervigtigste. Og så var det jo fantastisk, det endte, som det gjorde, at den lille pige blev fundet. Det var da en lettelse. Altså, man går alligevel er lidt trygt, og vil egentlig gerne vide, om hun var blevet fundet. Og så tænker man sådan lidt, gudskelov, at der ikke er sket hende. Og pigens far ønskede i dag ikke at medvirke på tv. Danmarks